좀 지으면 잠시만요. 이렇게 할게요. Jamen, fuck, den er svær at ramme med. Jamen, der var skud her på et eller andet sted. Det var der. Jeg hedder Jimmy, jeg er en lille smule sur. Lad vand. Ja, hvad så? Du hører nogle zombier derovre. Ja, lige præcis, det var derovre af. Hvad sagde du? Hvad var det, du sagde? Hvad? Hold, det var bare svigt, det var ikke, man lagde to ja, den er brændende mere, hvad det skal være på. Ja, ja, den er. Ej, forsvind nu ind. Ja, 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 ind, du er bare tilbage. Det har du sgu da ikke, men du har tre her, mig. Ham der fik det sidste herovre. Var det ham derovre eller hvad? Næh, det tror jeg da ikke. Eller bare det. Hvad er det, jeg så det? Der var et eller andet, der bevægede sig i bussen. Jeg synes også, jeg hørte Ambers. Nogen. Ambers. Ambers sikker. Eller var det en hook? Men det tror jeg ikke, for da jeg gennem her før, hvor jeg ikke blev pludselig kunne høre nogen fjender. Men jeg fik de der tre kællinger, der gjorde, at jeg var fint tre. Du fik tre, og jeg ramte to af dem. Kom nu til dig, ikke? Vi kan ikke stå her hele dagen. Åh, oh, jo, det kan vi godt. Oh, jeg kan. Det er en rig. Er det hunden over på dig, Rav? Hvis vi fik bossen, der har jeg ikke så meget lyst.
Der er en ude på ude i... Der er en derude. Hvor er det bossen henne? Her lige foran er ja, foran os. Jeg brænder ham der bagefter, du har der. Yes. Ude bag hegnet, der. Der er også en der. Wow. Løber herude hegnet. Og jeg synes, jeg hører et eller andet derovre. Jamen, der var en, der flankede og tager ud i marken. Jeg ved ikke, hvor han blev af. Nå, okay. Det kan godt være, det er ham, jeg hørte så. Wow! Han er der i vinduet. Ham der. Skud igen af, man. Hvor er han? Ja, jeg troede han var derovre, men det var han ikke. Åh. Tag brænderen på. Op på taget! Bagved her! Ja, men hans ven er brændt ud nu. Okay. Ja. Ja, vi venter, vi til anholdet, det kommer, eller hvad? Det er næsten før jeg igen, og så bliver vi nok sandwichet, mens vi er i kamp med dem, tænker. Efter jer, jeg er frem til en glæder at gøre nok sikre, som vi er. Jeg løber herude på højre side. Ja. Godt. Ja,
få danskede pile. Ja, jeg hørte dig. Okay, ja. Kommer herover bare, tror jeg. Ja, jeg hører en hende i huset. Lige ved siden af os. Næh. Bare det er tæt. Der er en lige ved siden af mig. Står lige til venstre, højre for mig. Okay, ja. Kom lige i gang. Vi har nogen, der løber ned langs vandet dernede. Okay. Vi løber ud på bagsiden. Vi løber mod Port Rico, ja. Hopper. Den ude mod 75 også. Ja, inde i skoven. Hold her, hold her. Hold her. Nej, hold med her, hvor jeg er. Jeg fik den ene af dem. Jamen, der er bare den. Ja. Meget vigtigt at løbe efter de andre. Der er der lidt mere de andre. En af deres ligger lige bag mig. Nede mod vandet. Og den ene er en indianer, jeg ved ikke hvad den anden var. Nej. Out. Nej!